hand in hand. Og det har også været fantastisk at opleve det fællesskab og den samling omkring, at vi skal have nogle trygge og rolige og fredelige gademiljøer. Og udover det signal til os selv, har det forhåbentlig også været et signal til vores omverden, at det er altså noget, vi står sammen om. Og det er noget, vi også forventer, at der bliver leveret nogle resultater på. Vi skal gøre vores, men der er også andre aktører i det her, der skal gøre deres. Jeg synes, det har været fantastisk. Og jeg synes, at vi skal slutte af med, at vi sørger for, at det også bliver en ren plads, vi efterlader. Og det vil sige, at vi vil gerne have, at I, hvis ikke I skal have den med hjem og leve op på jeres altan, at I får slukket faklerne og så for langt, der kører en cykel rundt, hvor man også kan slukke dem i en spand, og man kan sådan nye den med en fin paraply, eller lægge dem herop, så vi efterlader en ren plads. Men denne aften efterlader i hvert fald mig med en klump i halsen. Tusind tak, fordi I kom, og det her, det står vi altså sammen om. Tak.
imod.